Kommer hjem til Danmarks hovedstad. Men til lige spændt vil de give mig svar på et lille spørgsmål, som jeg har. Er København den samme, som den var engang? Jeg ved. Er lange linje stadig lige lang? Jeg ved. Og ser man kongen højt til hest i regn, i sol og blæst? Nej, er det sandt, så er det altså stadigvæk det gamle København. Ligger kongens nye torv, hvor det altid lå? Hvad med hesten, er den kommet op at stå? Runde tårn er vel også stadig rund, ellers vil det køre mig sund. Der er vel stadig skovsene ved gammel strand. Jeg ved. Der bruger mund som nogen andres and. Jeg ved. Og bliver man af et cykelbud skilt noget så grusomt ud. Når er det sandt, så er det altså stadigvæk det gamle København.